Yo, hvad så derude, og velkommen til en ny video på kanalen. Som mange af jer nok ved, så er der den der serie, der hedder Skam. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så velkommen til 2017. Alle ved, hvad det er. Hvis du ikke gør, så ved jeg ikke lige, hvad du har lavet imens. Men i hvert fald, det er en meget populær serie, og den kan du streame ind på nettet. Men, der er et men. Hvis du går ind på, bare søger på Skam ind på Google her, ikke også? Og så går ind på, nu er der godt nok DR-TV, ikke også? Men hvis der er, man skal se en sæson, der ikke er blevet udgivet nu, eller i hvert fald de nyeste sæsoner, så skal man se dem herinde. Men der står her, NRK har ikke rettet til at vise programmet uden for Norge. Uden for Norge. Og det betyder, at man så ikke kan se det i Danmark. Og nu er der bare sådan en hel masse folk, der bare har sagt, åh, fuck, man, vi kan ikke se Skam, hvad skal vi gøre med livet, mand? Og tilbud på halalkød, hvad for? Ah, shit, man. I den her video, så vil jeg vise jer, hvordan det er, I har mulighed for at streame ting fra udlandet, som der ikke er tilgængeligt i jeres land. Blandt andet det her. Eller for eksempel, hvis der, jeg tror, at Netflix, de har sådan en amerikansk version, hvor der er flere serier og sådan noget, og meget større udvalg. Det kan man også gøre det her med. Men jeg vil bare vise jer den her video, hvordan det er, man kan få lov til at se Skam ind i Danmark. Det første, du gør her, det er, at du går ind til Chrome, så søger du på Hola plugin. Og så kommer der nogle valgmuligheder her. Så skal du tage den, der hedder chrome.google.webstore. Altså bare inde i Googles extension butik. Så trykker du bare for til Chrome, add extension, og det er unlimited free VPN. Og den gør egentlig sådan, at den tror, at du bor i et andet land, så i princippet kan du streame fra Rusland af, fra Sverige af, og som i vores tilfælde, vi skal bruge, så Norge. Nu står der lige et eller andet kontroller her, så der, så er der blevet tilføjet, godt. Så går vi ind på, så åbner der lige sådan noget fisk der, så går vi ind på NRK igen, så går vi her på hjørnet, trykker på den her lille fine flamme her, og se, den foreslår allerede Norge, fordi den kan se det i Norges hjemmeside. Så trykker vi på den, og så skulle du meget gerne lige have lidt tid til lige at load det. Og selvfølgelig så bliver man så sendt herind, så det vi gør, det er, at vi lige går ind på tv, og så søger vi lige på Skam igen. Der kommer man så. Og bum! Planen er tilgængelig. Der er måske lidt dårlig hastighed på det her, men altså, det er bedre end ingenting. Så det var egentlig det. Du kan bruge det her til både Netflix, NRK, BBC, alle de der store ting, hvor du skal være i det land for at streame det. Der virker det her. Der er måske nogle små undtagelser, men de burde virke til de fleste. Det virker i hvert fald til Skam. Hvis du godt kunne lide den her video, så må du meget gerne smide et like. Og hvis du gerne vil se flere sådan slags videoer her, så lige smid et bitte sub til kanalen. Fordi det er jo sådan noget, man gør, hvis man godt gider at følge en kanal eller lave sådan nogle mega super duper nice white girl tutorials her til, hvordan man bare skammer i stykker, mand. Like for helvede. Jeg skal have mine likes. De skal ind under recommended.